Hos Vetrotech kan alle vores løsninger med sikkerhedsglas skræddersys. Det er det, vi kalder multifunktionalitet. Først vælges det sikrings- eller brandbeskyttende glas, der passer til risikoscenariet. Derefter kan glasset skræddersys med et stort udvalg af muligheder. Ved udvendig anvendelse er det den optimale termiske effektivitet, der tæller. Omdan enkeltglasopbygningen til 1, 2 eller 3-lags termorude. Vælg mellem en lang række belægninger for at forbedre den termiske effektivitet og komforten indendørs. Skift det til lamineret glas for at forbedre sikkerhedsegenskaberne. Tilføj komfort gennem forbedret akustisk ydeevne. Brug farver, mønstre eller illustrationer til at komplettere design og æstetik. Giv skillevægge form med buet glas. Vælg en vandret trædefast løsning for at bringe naturligt dagslys ind i bygningen. Du kan spørge efter store dimensioner. Dette er blot et udpluk af alle mulighederne af vores løsninger. Kontakt os for at diskutere dine ønsker til projektet, så hjælper vi dig gerne med at finde den rigtige opbygning, tilpasset dine krav.